Hvad laver du? Hej Falke. Der skal I se. Lukas, han spiller. Hvad var det nu, det hed, Lukas? Case-klikker. Case-klikker. Men det eneste, jeg sidder og laver, det er bare at klikke penge. Har han noget med 1000? Jeg skal have 2000. Hvorfor? Det er noget med trade og jackpot. Så kan vi se, hvis jeg er svampebob. Nej, det kan ikke spise af ham. Okay, svampebob. Det får lov til at stille lidt af det. Jeg skal lige rette den lidt. Sådan der. Det ser lidt blødt. Okay. Nej. Han mangler 6.000, så han må få 2.000. 600. Jeg køber så. Ja. Det er helt vildt. Så må så lige godt svampe. Se. Jeg skal lige rette den. Jeg kan bare lige se sådan. Jeg skal bare lige jeg ved hvad, jeg lægger ned.